Hygge hejsa og velkommen til endnu en video på den her kanal. Den her video, det er sådan set mere en lille update om, hvad der så kommer til at ske fremover. Nu her i morgen, der bestiller jeg jo den der HPI Mini Recon, som jeg så også glæder mig rimelig meget til. Og så, hvis den så kommer på fredag, hvilket jeg tror, den gør, fordi at hvis man bestiller inden kl. 10, så altså på RC-kongen, hvor jeg så bestiller dem, så tager de jo så og sender sådan en. Så der skal jeg så have lavet en udpakning og lige et førsteårsindtryk af, hvordan jeg synes tingene de ser ud. Og så bruger jeg lige nogle dage på at køre rundt med den, sådan lige finde ud af, hvad den sådan lige kan bruges til. Om hvor meget af det, jeg har set udenfor, hvad jeg sådan set kan lave af videoer af dem. Og så skal jeg også prøve at se, hvad jeg kan lave videoer indenfor, for i og med, at den har en lille størrelse, så skulle jeg vel gerne kunne lave nogle små indendørs form for kravlebaner, eller hvad fanden det nu er. Og så har jeg planer om, at jeg så fremover vil lave en eller to videoer om ugen, for at se, om det så vil, hvordan det så lige vil spænde af. Fordi der kan jo ikke være full power på hele tiden, nu hvor jeg ikke rigtig har så mange biler. For eksempel, jeg leger tit med og have brushless på min rocket buggy. Selvom jeg har fundet ud af, hvordan jeg kan undgå, at det der tandhjul eller pinion gear, eller hvad det hedder, på selve motoren, det ikke ryger af, for jeg fandt ud af, at den jo har en flad side, som man kan smække den fast på. Men jeg synes bare ikke rigtigt, at jeg kan få det til at sådan noget passe, sådan set, uden at enten så laver bilen temmelig meget, eller også så er den for løs eller andet. Så den har jeg sådan lidt delte meninger, der sagt sådan, hvad kan man sige. Jeg ved ikke rigtigt, hvad jeg så lige skal gøre med det her, om jeg bare skal smide standarden på igen, og så bare lade den være. Fordi så spændende er bilen altså heller ikke. Men det er sgu meget rart, hvordan power man kan smide på den. Og jeg gjorde det her i går, at jeg med vipsen her, gjorde det, at jeg tænkte på, at da jeg så... her da jeg var ude og drift her i går, hvor det faktisk gik nogenlunde ganske udmærket. Hvor at jeg prøvede at drift, når jeg ville sådan lige rundt omkring en hue eller andet, ikke? Og det gik sådan set ganske udmærket, så jeg er sådan nogen ved at have lidt styr på, hvor meget hastigheden skal være. Men det jeg sådan set gjorde her i går, det var, at jeg prøvede at se, hvor højt jeg kunne få bilen over jorden. Og da jeg faktisk ved at have rimelig pæn højde nu, så gjorde jeg simpelthen det, at jeg tømte de her oliestykker, vi har fået olie. Og så satte jeg to preloader på bagpå, sådan så den har en lidt stivere bagende i forhold til selve forenden. Og det gør jo så, at den så kommer smule højere op. Dog har jeg ikke prøvet at køre med det endnu, men det giver, altså ifølge sådan, hvad man kan mærke her. Jeg skal lige prøve at se. Så ifølge hvad man sådan set kan fornemme her, så giver det jo faktisk rimelig god styredæmpning. Måske en lille smule for hård bagpå. Men det skal jeg også lige have lavet en lille video med hvordan det så kommer til at spænde af. Fordi nu synes jeg, den er blød nok, fordi før der var de for hårde. Egentlig også med til at drift med, synes jeg. Når man ser på, at jeg jo ikke har totalt plane områder at køre og drifte på, så var de lige lovlig hårde nok. Men ellers så vil jeg i hvert fald sige rigtig mange tak for, at du lige har valgt at kigge med, og på gensyn i næste video.